Vi er i dag hos Lene og Michael Jensen i Sall ved Hammel, som her i 2024 har bygget ny kostald og ny malkecenter med det såkaldte batch milking, hvor man malker køerne automatisk, men i hold. Byggeri og teknik har deltaget i projektet på forskellige vis. Vi har sammen med DeLaval deltaget i planlægningen og design af byggeriet. Så har vi hjulpet med hele myndighedsfasen, hvor vi har hjulpet med ansøgning om byggetilladelse, og efterfølgende har vi også færdigmeldt byggeriet. Vi har også stået for tegningsmateriale og udbudsmateriale, og i den forbindelse indhentning af tilbud fra forskellige entreprenører. Og sammen med Lene og Michael har vi så vurderet de indkommende tilbud og valgt en hovedentreprenør til byggeriet. Og under selve byggefasen har Byggeri og Teknik så deltaget som bygherrerådgiver, hvor vi har deltaget i byggemøderne og stået for rådgivningen i forbindelse med byggeriet og byggefasen. Da vi skulle til at planlægge, hvordan det var, vi skulle malke i fremtiden, og hvordan vores bedrift skulle se ud i fremtiden, så startede vi med at tage fat i DeLaval og fik en masse indspark derfra. Vi fik en masse idéer og en masse inspiration. Og da vi kom længere hen i forløbet, så tog vi fat i Byggeri og Teknik for at få en mere uvildig rådgivning, for at få nogle andre indspark, for at få nogle andre syn på, hvordan det var, vores bedrift skulle se ud i fremtiden. Sidenhen der har Byggeri og Teknik været vores sparringspartner, og de har været vores inspirationskilde, og de har også været med til at være vores bygherrerådgiver. Så alt i alt, så Byggeri og Teknik har hjulpet os igennem hele processen, lige fra tegninger til alt, hvad der måtte være af myndighedsrådgivning, og til selve udførelsen i vores projekt. Og det har vi været meget tilfredse med.